Så skal vi have gjort det her rent. Vi er ikke lige helt med det her endnu. Vi vil gerne have det væk. Så det kan sige, at vi har prøvet på at tage det væk med noget spray og noget, men det er ikke helt lykkes. Nu prøver vi lige at gøre det her rent. Så vi skal lige, jeg har lige vasket det med noget vand. Så tørrer vi lige den af her. Og så nogenlunde ren. Og så tror jeg lige, at jeg tager brunstenen. Så er en børst her. Så. Nu rykker man nok. Jamen det skal vi så. Skal vi lige putte noget spray på. Og her. Det må være fint, tror du ikke det? Jo. Og så. Skal lige. Lige er lidt længere ud af her måske. Men er vi tilbage? Skal vi gøre det? Jo. Ja. Jeg kan lige se forskel på tandhjulene. Det er det, der ser på nu. Og så skal vi sætte det her på. Så det bliver lige lidt mindre, kan man godt se. Så ligger det sådan her. Det bliver noget mindre. Ja. Så det skal vi lige skifte. Først skal vi lige kæden af. Jeg tænker, at vi skal have arbejdshandsker på. Ja. Den er rimelig fedtet. Ja, vi gav den lige mega meget olie. Rigtig meget olie, fordi den skulle kunne holde lidt. Men det gør vi. Ja. Ses. Nu er et eller andet hjemme ved Anker, og vi er allerede godt i gang med at skrue i hende her. Vi kan se, at vi har monteret motoren på nogle bolde her. Og så skal vi lige stramme dem ind, men det strammer lige den her lidt mere ind, og så skal vi have sat kæden det her på. Så skal vi sætte den her på her. Og så skal vi lige have målt også, hvor lang den her motor den må sidde. Og sådan noget. Så skal vi lige have sat kæden på, og så skal vi stramme efter, når kæden er på. Fordi så er vi sikre på, at den er så ordentligt fast. Det skal vi have gjort. Og så har vi sat den her på. Bare et par skruer lige her. Og så skal vi have lavet noget med det her op. Det har Angers far styr på. Jeg kan se, han har lagt det med sammen. Jeg vil lige se, hvor de skal sidde henne. Og så skal de have forlænges. Den her. Og den er sort en her. Og så vil vi sætte motorledningen ind her. Så vil vi til at ligge om bag den her. Om på den side her, så vil vi den til at ligge opad. Og så helt herop til, så vi ikke kan se den. Og så snakker om, at vi har, hvor ligger den? Når vi har sådan en pind, der skal ligge her. Over. Her. Så skal ligge en. Og batterierne, de så har været her. Nede, så vi skal holde den på. Men så på den pind, der kan man jo så ligge en kasse, tænkte vi. Så faktisk derovre fra, hvor I står, så heromme, så går sådan en kasse, man lige kunne åbne. Og så slår der lige et par fastnøgler, eller sådan et lille sæt et eller andet. Så man har værktøj, hvis den nu skulle gå i stykker, eller et eller andet. Men, man skal også huske, når vi skal sætte kæder på, at vi lige skal have givet den noget ordentligt godt olie. Ja. Måske de her svejsninger her, de er også helt væk. Derovre ikke. Derovre de kineser der. Men, vi skal sætte det på, og så skal vi bare gjort det der med ledningen, så er vi allerede færdige. Ja. Tror jeg, eller sådan. Jo, sådan. Så skal vi også sætte nogle bøsninger på her. På dem her, og så sådan, jeg ved ikke, det her, sådan en pind, der skal sætte lige der. Hvor er den nye, vi lige har fået i dag? Det er den herovre. Det er den her. Ja. Det er det. Så vi bestiller sådan en her hjem. Så vi så kan se, hvor meget strøm der er på selve sådan batteriet og sådan noget. Så vi tænkte, at den kunne sidde heroppe, hvor der var hul i skjoldet før. Så kunne den så sidde her, når vi eller her et eller andet sted, hvor vi så kan se, hvor meget strøm der er på batteriet. Fordi det er sindssygt dejligt, at kunne se, hvor meget strøm der er på batteriet. For jeg ved ikke noget, vi kan ud af haven, og så tænker jeg, om vi skal ikke lige køre en lille tur et eller andet sted hen, hvor der så er 1% batteri på, eller sådan noget.
Så kan man altid dejligt lige kunne se. Og så den her om, kom herom. Så var der andre batterier på, som så de holder herinde jo. Her kunne man så lade det før. Så piller vi så den her ud, tænker vi. Og så vil vi lave nogle knapper, som man kan trykke ind på. Så man skal så på den. Så kommer der langt lys her på den her. Men hvis man trykker på den her, så kommer der lys nedunder. Som jeg også sagde til jer, eller som jeg måske ikke har sagt til jer, så har vi sagt det til dem. Ja. Vi har faktisk rodlys på hernede i bunden. Det vil så ikke lige se nu. Men det er dem herovre, hvor ligger de hen, det ligger derovre. Det roder så lidt herinde, fordi der er de der håndarbejder ovenpå og sådan noget. De der bygge nye etager og sådan noget. Men så de lyser ned i bunden. Og de lyser ikke bare sådan lidt. De lyser ret meget. Det er så kraftigt, de lygter, der sidder deroppe i hvert fald. Lad mig sige det sådan. De lygter, der er deroppe. De lyser sådan noget stærkere end dem. De er faktisk rimelig kraftige. Så, og godt, det jeg gjort det er, at så bliver det federe, når man kører ud af mørket. Hvis man lige skal tage et billede eller sådan noget, så lige kunne flex, så lige lyser dernede under. Men skal vi ikke bare komme videre til det? Jo. Og så husk lige at gå ind og se part 1, hvis I ikke har set den her. Fordi part 1, der skiller vi det hele ad. Skruer det hele ad. Altså, vi har gjort det hele. Og så har vi lige spraymale lidt her på den her. Så nu her faktisk også, hvis I kan se det. Så jeg tror, det er det, vi gør. Ja. Skal vi gøre det? Jo. Moin! Se, så har Anker simpelthen vælget og malet TV'en, fordi vi synes, det godt lige kunne bruge lidt nyt maling på det skjold, der vi ved godt nok kommer til at falde af, og sådan lidt af det hele. Men vi ellers synes faktisk, det var bare, at den har brug for noget nyt farve eller noget. Så vi malede lidt lysrød, fordi hvorfor ikke? Og så lidt lille, eller hvad man kan kalde det, blå. Så det har vi lige gjort, fordi vi synes, det godt lige kunne bruge en lille opdatering på selve skjoldet. Så det har vi lige fået gjort, og så ved jeg ikke, om der skal nogle klistermærker på lidt senere. Men det finder vi ud af. Sæt ordentligt ind. Det skal også igennem skjoldet og sådan noget. Og lige slukket for den. Prøv at se her. Man skal ikke tage den særlig langt ned, før den er oppe og køre. Hernede, det er allerede der. På vores 18. Jeg skal lige vise det, hvor den ligger her. Den ligger nede i kast. Den her. Der skal man helt hernede. Ja. Jeg føler, man skal længere ned på den der. Man skal på den her i hvert fald. Men skal vi prøve at starte den? Ja, nu skal vi lige lidt jo. Pas på. Men jeg tænker bare, at jeg lige står her foran og holder den, hvis det nu skulle være. Ja. Nej, det holder nok. Det er bare ved, at man kan fuld gas. Kan jeg lige stå lidt mod den her. Lyser de der ting, der de lyser. Det er bare... Sådan har kørt den anden cirka. Dengang den ikke var tunet. Lyset, det går ikke engang for det med. Nej, det kunne ikke få med til sidst. Det er sådan, det bare stod stille. Så hurtigt det gik. Sådan er den anden, den kørte cirka så stærkt. Nej, så stærkt, så jeg kørte den anden. Sådan er sådan det. Jo. Det er bare fedt, det her. Det er også lidt vildt. Se, man skal næsten ikke gøre noget. Prøv lige at gøre det igen. Jamen, det er lidt vildt, når den står på så lidt til bordet. Men altså, der er næsten ikke noget. Der er lige en skruetrækker, man lige kan få ind under. Kig, hvor nemt det er at bare tage ned. Så er den allerede op og køre der. Den gør næsten ikke noget. Og det er dejligt grip og sådan noget. Fordi der er de her små nogle her. På den anden, på det her kan sådan se her. Der var jo bare en stor hernede, der kunne tage fat rundt om. Sådan en stor bule her. Så kunne man lige gøre sådan. Det var faktisk sådan lidt irriterende, men hvis jeg nu vil køre bundgas. Vi prøver at sætte den i her. Men hvis jeg kommer til at køre bundgas, så okay, nu smadrer vi vist bare den. Det var sådan her. Kan man ikke det? Det der knæk. Vi skal alligevel ikke bruge det mere. Så på den anden her, så skal man helt hernede. Så skal man til at, for at få en fat, skal helt hernede. Så skal man så slippe, og så fat igen. Ja. Så på den anden her, det bare. Så man fat lige meget, hvor du vil hende. I stedet for her, der skal du helt hernede og holde fat med den her. For at kunne gå sådan. Så det er så det er fint.
Og det skal lige siges, at alt det her, vi gør her, det er ikke sponsoreret af nogle af de mærker, vi købte fra. Det er bare fordi, vi har været ude og købe ind, snoller lidt, som man kan sige. Snalle. Vi prøver lidt. Vi skal slukke for den her. Sådan der. Så nu tror jeg, vi skal ind og have noget aftensmag. Vi skal lige huske at pille batterierne ud, men det gør vi bare lige efter. Jeg skal lige sætte den til ladning. Jeg tror, det har taget 2,5 timer. Alt i alt. Ja. Men det her med at skrue den på og sådan noget. Det er fordi, at så er det skruet noget på heroppe, og så skulle vi stramme det, og så skulle vi løsne det, og så dit og datten og dit og datten. Men jeg tror, det var nogenlunde det. Ja. Det tror jeg faktisk, det var. Så vi kan komme ind og tage noget frosepizza, og så ud og sætte de skjold her på. Det kan også ske, at vi filmer lidt af det. Vi har haft så meget tid til at filme, når vi sætter det på, fordi de er så bare. For enten har det været sindssygt godt og gå virkelig hurtigt, eller ja, vi har haft meget Angers far til at hjælpe os og sådan noget. Det er også lidt kedeligt at bare kigge På at vi bare skruer. at vi sidder og løsner og strammer, og så passer Så var det vi lidt i ind. part 1, men altså. Ja. Nu må vi se her. Skal vi ikke sige det, Anker? Jo. Det er helt fint. Så det gør vi. Skal vi ind have noget af? Ja. Gejl. Så kan I se her, nu er vi får samlet hele ATV'en, og har været at køre med den. Lige nu så er det i snevejr udenfor, så den har også lige fået nogle rene dæk. Så det er sneen også gjort, man kan godt se, der er lidt beskidt. Og så vil lige være skille havetraktoren ad, og fordi vi skal have nyt batteri på og noget. Vi kan lige se snevejret, fordi at det, man glider bare. Jeg tror slet ikke, det er sne, men det er simpelthen så meget sne hele vejen rundt. Og det er helt lysne, der er slet ikke gået nogen her. Kan du se? Nu er de 13 i fodet. Det er helt clean. Fuld af sne. Og det er iskoldt også. Men vi får samlet hele ATV'en. Og har været ude og køre lidt på den. Den kører nu rimelig godt. Og så lige se kæden her. Vi fik skruet den på også. Fik vi heller ikke filmet, så hurtigt gik det. Men den kører nu godt. Vi ser også det her med gearne og sådan noget her. Det er rigtig smart lavet, fordi for eksempel, hvis jeg nu ligger og kører, ikke bundgas, men hvis jeg nu ligger og kører rimelig stærkt, og så lige gør sådan der, og så kan jeg ikke gøre noget. Jeg skal også stå helt stille med bremserne. Eller bare stå helt stille, og så frem. Så når du står helt stille, så kan man først skifte gear. Så det er sådan set fint nok. Så vi får samlet hele ATV'en. Så det er fint. Tror jeg går ind, jeg føler lidt. Så tak fordi I så med den her video. Tak fordi I så med i den her video, og tak for 50 subs. Ja, og vi beklager meget for, at vi ikke lige fik sat et billede ind i part 1 af ATV'en. Men nu har I set, hvordan ATV'en ser ud nu, så vi håber, det er okay. Og det er den sidste part, eller den sidste episode, der er kommet ud af det her, hvor vi scorer i ATV'en. Ja. Så tak fordi I så med i den her lille skrue i ATV-projekt.